Hvad er det her? Hvad er det for et sted? Jeg sidder her med en profil på dig, hvor i der står, at du muligvis ikke er helt integreret i det danske samfund. Jeg er dansk statsborger. Jeg er født i Roskilde. Vi har en lille prøve, som du skal bestå. Og gør du det, så får både du og din kone og børn lov til at blive boende her i landet. Dumper du derimod, så er vi desværre nødt til at følge dansk lovgivning og bortvise jer alle. Prøv at det, der må være sket en fejl. Prøv at det her, det kan ikke passe, okay? Hvad hedder det danske nationalflag? Dannebrog. Hvornår vandt Danmark EM i fodbold? I 92. Hvad hedder sammenslutningen af Danmark, Færøerne og Grønland? Sidste spørgsmål. Hvad hedder de tre medlemmer af linje 3? Okay, vi har Preben Christensen. Ja. Ja. Så Thomas Eje? Ja, korrekt. Ja. Den sidste. Okay, jeg kan aldrig huske, hvad den sidste hedder. Tiden er desværre gået. Det var det sidste spørgsmål. Jamen prøv, jeg kan det jo godt. Jeg skal bare lige... Tiden er gået. Jeg kan det godt. Prøv, Ahmed, hvad er en sidste chance, som du kan tage? Hvad? Okay, hvad? Hvis du spiser den pølse der, så får du en ekstra chance. Hvis jeg havde svaret forkert.